fin en af slagsen. 4 år, $32 millioner. 7-7, sådan i rundtal 200 millioner kroner. Vi laver NFL til hele landet, og i dag har vi en lille lækkerbisken til alle vores trofaste seere fra grænselandet. Vores sønderjyske reporter, Danny Poulsen, har lavet en top 5 over de største stjerner, spiket på sønderjyske. Det er dem, der har sagt møgen til NFL. Over 5. plads finder vi running back Ricky Williams. Han har valgt at indstille karriere efter 11 sæsoners tonsen og den store scene. Baltimore Ravens blev endestation for veteran, der i sin sidste sæson nåede i den eksklusive 10.000 yards klub. Moin! Intet minde end 9 Pro Bowl og 6 All-Pro-kåringer nåede super safety Brian Dawkins i sin hamrende flotte karriere, hvor det blandt andet blev til 13 sæsoner i træk med Eagles trøje. Dawkins var i det hele taget en fantastisk all-around safety, og han blev da også den første spiller i historie til at notere sig en sack, en interception, en forceret fumble og en touchdown reception i en og samme kamp i 2002. Moin! Nummer 3 på listen er Miamis helt egen sackmaster Jason Taylor. Taylor nåede at notere sig for hele 139,5 sacks og højeste niveau, 6. flest i historie. Det blev i alt til 6 Pro Bowls og 5 All-Pro-kåringer, og superstjernen fra Miami sluttede der også over top med NFL-rekorden for flest fumble returns til touchdown. Moin! Og plads nummer 2 finder vi en mand, der bløje og svede sort og gul. Wide receiver Hines Ward har indstillet karriere efter 14 sæsoner hos Pittsburgh Steelers. En karriere, der blandt andet bød og 3 Super Bowl-finale, 2 Super Bowl-ringe og en enkelt udnævnelse til Super Bowl MVP. Moin! Han har så mange rekorder og flotte statistikker, at du ikke vil se mere fodbold i aften, hvis jeg skulle nævne dem alle sammen. LaDainian Tomlinson har stoppet karriere efter 11 sæsoner for fuld skrue. Af superstjerne med de tone i ryger vælger vi at kalde historiens bedste running back, der alle har vundet en Super Bowl. Og derfor fortjener han også en stensikker førsteplads. Altid, du skal have aftens største moin! Midtvejs i første kvartal allerede af sæsonens største grin. Spiket på sønderjysk. Tak til vores reporter, Danny Poulsen, for det. Moin, betyder det ikke både goddag og farvel? Ja, det betyder vist lidt af hvert. Her betyder det i hvert fald farvel til dem, der var i NFL. Nogle af de største. Og det er altså nogle store navne, som har sagt farvel forud for denne sæson. Og ham her, han er stadig, og det er en del af de gamle, undskyld, jeg siger det, men NFL-mæssigt i hvert fald på Chicagos forsvar, det kan være en styrke.